Du er fræk i din høje hæle. Se lige på dig selv. Se lige på dig selv. Du er fræk, du er fræk. Hallo! Ja, elever, vi skal have prøve i dag. Ja, Michaela. Mere end 10 minutter. Ja, selvfølgelig. Let's go. Let's go. Let's go. Er tiden begyndt? Ja, selvfølgelig er den da det. Shit. Ja, så er tiden gået. Ja, Kasper, det kunne du jo godt have gjort lidt bedre. Jeg fik sgu da tørn. Prøv at høre, en fejl eller to, det kan være altafgørende til eksamen. Hvad? Ja. Nå, elever, vil I høre en joke? Ja. Hvor er det sjoveste sted i Danmark? Det ved vi ikke. Det er Lolland. Ja. Du er fræk i din høje hæle. Se lige på dig selv.